Velkommen til Mor Jette-showet. Jeg har længe ønsket mig at få mit eget talkshow, og her har jeg det så i dag. Så nu vil jeg lige sige, det er det første show, jeg har gang i, og derfor skal vi jo lige have lidt sjov i gang. Gud! Mor, hvad laver? Skete der noget? Jeg har taget Jessica med i dag. Og hvorfor har jeg mon det? Jo, fordi jeg kan godt blive for meget. Og når jeg er på dansegulvet, så giver jeg den hele armen. Og det gør jeg også her i dag. Så hun kommer nok en gang med mig, hiver mig lidt i hårene, hvis jeg bliver for fræk. Ja. Men det gør jeg ikke. Fordi jeg har 2 gæster i dag, og der skal jeg opføre mig ordentligt. Tror jeg nok. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan møde mig ind her. Gud, du skulle da have taget på. Har du spist for meget kage? Mor, det siger man ikke. Hun er bare glad for McDonald's, Altså, hvad har du så spist, hvis du ikke har spist kage? Nå, Altså, nu kommer der altså lige en lille en til verden, ikke? en lille en til verden? Ja. Ved du, hvad han Hvad hedder? snakker du om? Hvad? Det er der bugpill, Nej, der ligger Hvad derinde. for en? Eller heksehyle. Heksehylde? Nej. Nej, er det ikke en knaldperl? Nej, mit det er mig, der er sukkerknald. knaldperl. Det er heksehyle. Nå. Min far han er atombomben. Hvis du nu havde været en pige, Så så det skulle du ligger så ikke til have skulle du så familien, have en ikke? sukkerknald, eller hvor meget det var. Ja, jamen, det er også meget pænt. Der er nogen, der spørger jo, om der er gang i bryggeriet derhjemme, ikke? Det spørger Får man du altså nok? ikke om. Så prøv lige at høre der. Hør der. for- Har jeg det er opdraget for godt nok? tæt på. Nej. Ti så lige stille det om bagved. Jeg synes, Hør der er her støj engang. bagved, kan der ikke? Hvad har? Er der ikke støj bagved? Jo, jeg synes, det larmer, det blæser bag i et eller andet. Jeg kan godt lide den støj. Kan du? Ja. Bliv du bare ved bag. Det havde jeg altså ikke regnet, hvad du ville sige. Hun er på Kira. min side. Nå. Ja, så kan I to være på jeres side, ikke? Nå, okay. Nå, men nu skal du høre her engang. Der er gang i bryggeriet, det er der ingen tvivl om. Ja. Samtidig vil jeg også lige spørge om får du nok? Om jeg får nok? Nej. Jeg får sgu aldrig nok. Og hvad er du ikke får nok af? Fisse, det er noget, jeg lever af. Lever du af det? Tjener du også penge på det? Nej, altså min kæreste fisse. Ja? Det ved jeg nu ikke. Altså, derfor er jeg så rig, eller hvad? Du siger, jeg er så rig. Er det på grund Altså, af, at han går ud om dagen, eller hvad? hvis man kunne blive millionær af knald, så har jeg været med milliardær den dag i dag, kan jeg sige sådan. Hvor så pengene hen til mig? Jamen, jeg siger, hvis man kunne. Nej, nu har jeg sgu aldrig Altså. købt hende. Ved du hvad? Jeg har haft sådan en her. Gud, er det en dildo? Det er sådan det en er ordentlig spørgsmålet. nægerpæk, det her. Hvad? Nej, den ligner sådan en... Kan I tåle det der? Det ligner sådan en... Hvad Jeg tror, det er fanden til det forkerte hul. Hvad er det forkerte hul for noget? Det Hvad har? forkerte hul, det er det der Så skal vi hul. sgu da ikke gå og røre ved det, hvis det er oppe i røvhul, altså. Jeg har altså ikke brugt den til det røvhul der, som I snakker om. Hold da Jeg kæft. vil ikke høre om det der. Hvad er det til, Fornøjet. Jette? Hvad? Hvad er det til? Skal jeg vise jer det? Ja. Ja, det kommer an Det på, er meget hvad uskyldigt. for helvede, mand. Det er meget Du skal ikke blande kage. Det der, så skulle der spruges til et hul. Ikke? Så kan man... bruge til noget. Kan I lige til stille her? Vi skal ikke begynde på noget nu. Nå, Altså, jeg ved ikke, skat, har jeg stadig den fine numse efter, jeg er blevet Ja, det er jo 5 kilo ikke tungere. din røv, du skal føde barn, det er jo maven, der er blevet tyk. Det er jo ikke Men din så røv. mødte vi hinanden første gang på åben tv-skærm, og vi har det faktisk på film. Jeg har Nå, det på og film. hvad var der for et program, siger du? Det var kongerne. Helt til. Kongerne, Helt til. det har jeg da Ja. også set. Ja, ja. Det kender du ikke det? Ja. Og der var der også noget med inde på det der værelse, der noget med fingeren. Hvad var det for noget? Ej, Det der, Fortæl lige lidt om den det finger. der magic fingers. no. Og hvad kan de fingre De der? kan nogle tricks. Jeg tør slet ikke høre om det. Ej, Jeg tør det slet kan jeg ikke høre om godt det. forstå. Ej, Det kan jeg godt forstå. Du får ikke lov til at Kia, prøve. Du Kia. får ikke lov til at prøve. Eller så kommer du til at eksplodere. Det nu kan bliver jeg jeg godt sgu sige helt dig. generet. Altså nej, nu bliver jeg sgu pinligt berørt, men lad mig lige... Du kan sgu da ikke Hvad blive er- pinligt berørt. Nej, det vil jeg ikke heller. altså, er der noget med fingre at gøre? Et bestemt... Hvor kommer fingeren hen egentlig? Hvor den kommer hen. Ja. Det er mange steder. Ej, Men jeg kan sige så, lige så snart det er hul 2, så siger hun stop. Det kan jeg så ikke forstå. Siger hun stop? Ja, det kan er hun fordi, ikke det er lide. kun det ene hul, jeg synes, der er Ja, godt. det kan jeg det sikkert andet hul, forstå. det synes jeg er sådan lidt mere intimt. Hvor mange huller har du, Kia? Hun har 2. Nej, jeg har faktisk flere. Nej, hun har 3. Jeg har lavet det 3. Nej. Altså, og han skal altid have æren for det. Hvor har du taget det? Det er godt lige at vide, hva'? Ja, det Det er min hemmelighed. Færsen toren var for hårdt en gang til at knække mit hele ben. Ej, du Har I brækker det. hørt det? Og ja, det Nej! brækkede jeg. Jeg knalder hende så hårdt i en doggystyle, hun brækker sit haleben. Det... Og det er sjovt, for så var hun hos lægen. Nu skal jeg fortælle en historie. Ja, lad mig høre. Du skal ikke snakke i munden på mig. Nej, tal dog ordentligt. til lægen. Kom så afsted, tal ordentligt til den skønne kvinde her. Undskyld, Hun er gravid jo. hun snakker altid i munden. Gør, nå, lad mig høre. Jeg skal. Hun var til lægen, så spurgte lægen hende, Gud, har du også været sammen med knaldperlen? Så siger han, hvorfor? Spørger hun, hvordan ved du det? Siger hun, der har været flere piger, der har brækket deres haleben. Så hårdt har det været.
Ved du hvad, Hvor lang er den der dillerdeller? Den er sgu lang. Det kan du ikke spørge. Det kommer Den er an sgu på, om lang. den er stiv eller slap, ikke? Det er en grower, kan vi sige sådan? Det er, Hvad siger du det til var den det, her? jeg Hvad lærte med den derovre. her? Kan vi Nej, måle den? det er bare en lille rejfold, det er den, jeg har. Altså lige nu, jeg har faktisk bundet... Ved du, hvad jeg har lige nu? Jeg har faktisk bundet knude på, så jeg ikke snubler i den. Det er sgu rigtigt med gaffatape rundt omkring også. Hold Ja, nu den kæft. kan jo give Ja, så helt gaffatape ved seriøst. jeg kan bruges til meget. Det kan jeg. Det må jeg indrømme. Ja, men der kan man bare se. Hold nu kæft. Altså, prøv at se, han ryster hovedet helt mere. Han kan sgu Han ikke tåle smiler nu. Hold Det er sjovt, fordi da jeg kom ind til at starte med, der var han helt sur. Og så nu griner han. Hold nu. Han er glad. Hold Altså, da Altså, inden vi kæft, skifter helt emne Ja, her, ja, må ja, lad os jeg gøre ved det. godt, det er dig, der styrer spørgsmål i dag, ikke? Hvorfor styr på det? Jeg får styr på det. Godt, Jessica. Men nu hvor vi har afsløret, vi har brækket noget under sex, har du en lille? Om jeg har brækket noget under Ikke sex? svar. Ja. Ikke svar. Må jeg ikke svare? Nej, jeg må ikke Åh, svare. hvad har du? Hvad Jeg har må du ikke svare. brækket? Der skal være lidt hemmeligheder i mors verden her. I mor Jelles Nej, verden her. hvorfor skal Jo. vi være åbne så? Altså, jeg har nogle andre ting, jeg gerne vil fortælle jer. Okay, må vi høre? Skal vi ikke komme derhen så? Jo. Jeg tror på noget, der er imellem himmel og jord. Og nu skal vi jo se, om vi kan læse Kias og Knaldperlens /Valles. Og den lille sukkerknald. Nej, fuck på. Nå, Nej, Aura. så godt knæt. vi skal læse deres aura. Og så har jeg jo sådan et pendul her. Ja. Og ved I hvad? Prøv lige at se her for enden her. Den er gået i stykker. Det er fra Hollywood. Og jeg var inde hos en heks sammen med Jessica. Hvor det var jeg ikke en heks. Hvad var det så, hun hed? Hvad var det så? En klaviant! Ja. Vi siger, det er en forskel klaviant. på hekse. Nå, men det er en klaviant. Ja, men en heks er en klaviant. Ja, ja. Jamen, det er helt i orden. Ah, men altså, skider med det. Sådan er. Altså, om det er hekse, klavianter... Det er sgu da ikke det samme for eller hvad helvede. det er. Er det ikke? Nej. Det synes jeg, det er. Nå, det var så okay. Lad os komme videre. Så her, den gik i stykker. Første gang, jeg brugte den. Og det var Kender jeg fordi... godt det der. Gør du? Der skal man bruge, og så går Ej, den i du er stykker. simpelthen altid så Jeg fræk fik i at munden. vide af hende her klavianten, at det var fordi, den ville hjælpe mig meget hurtigt, så den havde fuld fart på. Derfor knækkede den i spidsen. Jeg kender det. Hvad er ad for noget, vi sidder og snakker om? Nå, jamen lad os komme videre. Kom så, kom så. Flytter vi nogensinde i hus? Ej, det kommer vi aldrig nogensinde til at gøre. Jamen, det er derfor, vi skal spørge. Ja, det kommer aldrig nogensinde til at ske. Du mener simpelthen, at det godt kan være, at det kan lade sig gøre, selvom du mener, at det ikke kan lade sig Ja. gøre. At det kommer Ja. aldrig, det kommer ikke til at ske. Gør det ikke? Lad os nu Kan du se. ikke lide at bo i hus? Nej, jeg er bange for teori. Nå. Hvad betyder aura? Aura, det betyder det lag, man har rundt om sig, det man udstråler. Og du udstråler jo... Altså, de øjne... Liderlighed. Pervershed. Han er fuldstændig vanvittig. Men prøv at se hans øjenflier, dem kender du selvfølgelig godt, men de der øjne, de skulle da ikke til at stå for. Jeg kan da godt forstå, at du er helt vild med ham. kan du Nå, bare se. det var ikke det, vi skulle. Nu skal vi ikke snakke mere med vores gæster om det her. Nu skal vi have et ja eller et nej på det her hus. Og hvad betyder ja, hvad betyder nej? Det er det, vi skal spørge den om. Det er den Okay. med. Ja, så vi spørger den. Vi spørger pendulet. Pendulet fungerer på den måde, at jeg har jo en skytsengel og en hjælpehånd. Og det er ikke mig, der bevæger den. Det er min... Det er din arm. Jamen, det er der mange, der tror, men det er det altså ikke. Okay. Det er ånderne, der går ind og peger lidt til den og Okay. trykker lidt til den. Så nu skal I jo tro på det, som man siger. Vi vil gerne have lov at spørge pendulet og mine skytsengle og ånderne rundt om os. Skal Kia og Valle have sig et hus? Må man give den et puff? Nej. Det har jeg sagt til dig mange gange før. Det går ondt. Ja, det kan da ikke mærke det. Nej, det kan jeg. Wow, Ja, den siger nej. Den siger sgu nej. 1-0 til mig. Ja, Det var det, jeg sagde. Du kan godt vente dig til det, skal. Hvad er det? Men vi kan få en fed hold tagterrasse. da op. Er du klar over, hvor meget toiletpapir jeg køber, efter jeg flytter sammen med ham? Det er faktisk Det jeg har eneste faktisk sted. overvejet at måle det af, Hold. så han har sin egen rulle. Det har jeg eneste seriøst. sted, en mand kan have fred, det er på toilettet. Ja, og han Ja. bruger en time hver eneste dag. Ja, det gør så jeg. han Ja. gang det med toiletruller. Jamen, jeg er slet ikke i tvivl. Og jeg kan godt sige dig, hvorfor. Jeg har 2 mænd derhjemme. Har 2? Jeg har 2 mænd derhjemme. Jeg er Det til, er sgu da jeg er luksus, til hva'? flere mænderi. Hold mor, kæft, det hvor er de du kan ikke. skide. Ved, og det stinker. Ja. Undskyld, jeg siger det. Når en mand går på væsen, så stinker det eddermame af lort. Det er noget Mor, lort. du banner for meget. Undskyld, I må ikke bande. Nej, Nej, det var faktisk ikke banden. nej. Men altså, Kia, er det sandt? Lugter han så også af lort? Ej. Ja. Altså ikke hans, men valgt eller hvad? Bror, Ej, i det går, gør jeg der ikke. måtte jeg lufte en time, før vi gik i seng, fordi han stank så meget. Jeg kom, der var, I satan. går, der skede jeg ikke. Hun brugte altså, du brugte
alt sjov, jeg ikke skider. Men man kan jo ikke skide i en time. Eller jeg har brugt alt sjov, jeg skider i lang tid. Jamen, skal lige høre en historie? Ja, må jeg høre? Ja, hun siger altid, at nu skal jeg ikke skide så lang tid. Så når jeg ikke skider, så står jeg en prut inde på soveværelse. Så stinker det. Det er jo klart, jeg Det gør det. Det lugter af helvede, når mænd Selv jeg var ved at besvime. Nu skal vi se her. Hvad synes I om det her flotte fad? Nej. Det er fra det ser godt Café ud. Liao, som ligger inde ved Rådhuspladsen. Ved du, hvad hun har? Hun har katte på sin restaurant. Så når man sidder og spiser katteskud til at spise kager, så går der katte rundt om Er det rigtigt? Ja! Det er da ikke så hygiejnisk, er det det? Det troede jeg heller ikke, det var, men det er faktisk ret spændende og ret hyggeligt. Så nu må I vælge en kage hver. Okay. Altså, som vi skal blende? Ja. Jeg tror faktisk, jeg snupper ham der. Altså, mor Jette, jeg tror, det smager meget bedre uden de er blendet. Ja, men det skal vi ikke skal i dag. blendes. Du skal nok få en kage bagefter, der ikke er blendet. Bare fordi du har en lille Så skal jeg have den der. Du skal have den der nu. Ja, den her. Ja. Så skal vi ikke blende dem sammen på en gang, synes I? Ja. Så Må jeg tager vi proppe den i? Ja, det må du meget gerne. Det spurgte jeg også om i går. Ej, skat, du propper den ikke i, du propper den ind, altså. Nå, det er rigtigt. Kan du klare noget herovre? For mig så er det det samme. Sådan det. Ja, men den skal op i hullet her. Det er næsten synd. Jamen, det er pisse sødt. Den kan Hvad da er ikke det, der være i Bare hullet. prop lortet ned, så tager vi ham her. Du så siger, godt med ham her. Ej, Nej, ved du nu hvad? Nej, nej, svinet. Ej, hvor er du ulækker. Ej, det er da ikke ulækkert, det der. Ned med den. Ned med den. Ej, det er den helt rigtige måde at gøre det på. Ej, Så Se tager vi... alt det creme der. Ja. Ej, der er også mere creme. Nej, ved du. Ikke ad. Det er dejligt. Hvor det smager godt. Ja, det gør. Skal vi bare blende? Skal der ikke kakao i? Og sådan? Jo. Hold da kæft en gang creme, der kommer ud af den her lange pinde. Det sagde hun også i går. Nå, men lad os... Nej, hvad fanden er det for en gæste? Ja. Jeg bliver med i dag. Ja, han får en. Nå, skal vi lige have lidt af det her brune i os? Ej, det er klart. Ej, jeg skulle også til at Vi sige. tager lidt kakao. Det ser faktisk lækkert ud. Ej, nej. Jeg kan love jer for, at det smager også godt. Altså, det er ikke lækkert ud lige nu, men det Vil kommer du lidt smage? til. Nej. Vil du have en lille Ellers smag tak, på? jeg Jo, skal jeg slikke nu? Jeg tager ikke så Ej, meget i munden. mor, det... Ej! Det smager sgu godt. Prøver du ikke ned i 5 minutter? Nej. Ej. Hold kæft, hvor smager den godt, den kage. Nå, nu skal vi jo se, om vi kan få den blendet. Det kan vi. Jeg skal også lige se. Nu skal jeg lige... Ja, jeg tror sgu, den er blendet nu. Den er færdig der. Gik det ikke hurtigt? Hold da op. Hvor har du fået ideen til at blende sådan nogle kager hen? Det kan jeg godt fortælle jer. Det ved jeg godt. Nej, ved du det? Du må godt fortælle det. Var det ikke fordi, at du ikke måtte spise noget almindelig mad på et tidspunkt? Rigtigt. Og så skulle det være sådan, det skulle kun være sådan noget suppe eller fandt du fik ned. Ja, det er rigtigt. Og så tænkte, så fik du den der geniale idé, nu blender jeg kraftedet med en kage, for jeg har lyst til en kage. Yes, Det skulle da en skide god idé. det er det, og jeg kan sige dig, der er rigtig mange i Danmark på de forskellige caféer, der tjener penge på det. Så Og klog er jeg nu blende heller kagen, ikke. jeg har nok aldrig nogensinde prøvet Du før. kan komme på hvilken som helst restaurant og bestille en kage, så kan du få den blendet. Jeg har også fået blendet flæskesteg, kartoffel, sovs, rødkål. Spørg Jessica, har jeg ret? Er det Okay. rigtigt, Jessica? Det er rigtigt. Og jeg kan godt sige, at det smager fuldstændig som om, du spiste det med forskellige stykker ved siden af. Så nogle gange. Den er godt nok. Skal vi... Så, Ja, sprøjt hold da kæfteren der. Den der snupper jeg lige, den Det der. sprøjter lige. Ja, Nej. Ej. det bliver værd, ja. Nå, nu skal vi lige have lidt smagsprøver her. Og du må først drikke, når der er, vi tæller til 3, ikke? Nå, Nej, hold kæft, det ser lækkert ud. Ej, altså, jeg synes virkelig ikke... Altså, det dufter faktisk godt. Gør Gør det? det? Nå, jamen det kan jo... Det kan jo kun være godt, så. Det dufter faktisk godt. Det var lige kakao, jo. Ja, men... Hold da kæft, hvor det dufter. Skal vi sige Jeg skål? kan sige jer derude, det er jo sådan, at I kan jo ikke dufte gennem kameraet, skulle jeg sige. Men det dufter altså af kakao. Nå, Med klumper i. med klumper i og lidt... Det er også lidt Skål. mærkeligt, inden det dufter af kakao, når vi lige har proppet kokke med. Det er underligt. Ja. Meget mærkeligt. Nå, men skål, og så siger vi 1, 2, 3, og så tager vi lige en bunder. Skål. Kom så, Kia. Kom så, Bebsen sidder og venter. bunder Kom så. du det? Var det ikke seriøst, eller hvad? Jeg tror det bogstaveligt. Det var faktisk godt. Ej, du har kakao rundt om hele munden, skat. Hvor giver vi serviet? Her, min skat. Kom så, Bebsen skal smage. Det er ikke faktisk for din godt. skyld i dag. Altså, jeg synes bare Det, tanken om det det... er Bebsen, skat. Han sidder og venter. Det er bare nede med det. Altså, min smagsløg ændrer sig efter jeg er blevet gravid. Jamen, du skal slet ikke smage på det. Nej, Så jeg har lige... det har jeg sagt til dig. Det er Du skal til ikke smage på det. Du skal bare sluge. Forstår Nej, det, Gry? skat, sidst der kastede op. Kom Det er så. så klamt. Skal jeg hjælpe dig? Ja, kan Kom du så, huske skat. det stuen Kom så. sidst? Ja, nu snakker jeg om det der. Hjælp hende lige. Ved du hvad, Jessica, Bebsen jeg skal... har en Nej, kom så, Bebsen skal Ej, smage. det er til smag, jo. En lille... Tag en lille tår, så. bitte. Kom nu, min... Kom her, Bare ned du kan med brække dig hernede Det bagefter. ligner noget, man har skudt ud i Jamen, røvhullet, altså. jamen Kom det nu. er det.
Ja, men det kommer også den vej bagefter. Altså, det skal jo lige ind i bæpsen først. Kom så! Du kan spytte ud her. Kom, hvis du får lov til at spytte ud, er det så okay? Ej, det er jo endnu mere ulækkert. Kira, kom nu. Så drikker Moriette det bagefter. Ja, jeg drikker det bagefter. Kom, så spytter du, så skal jeg nok drikke det. Det tror jeg ikke på. Kom så. Ej, det gør jeg ikke. Jo. Det er simpelthen for ulækkert. Kom så, kom så. Kom så, kom så, Kira, kom så. Hvem så skal smage? Nej, det synes jeg faktisk ikke engang. Det gør det altså. Det smager, godt, det smager af noget smager cocktail, der er blendet med Nå, nu bøvser jeg også. Det er det jo Jeg også. kan boble derude. det har jeg. Ved du hvad, jeg er mere til mine Nutella-madder. Det kan jeg nu altså også godt lide. Ja, ikke? Jo. Har du egentlig prøvet at blende det? Kan man det? Ja, Nutella kan man godt Skal ikke blande. I første omgang har jeg jo så et slutcitat i dag. Med pæk og hår. Det har du så. Det kan du så ikke siger du sige. ikke. Du kan sige, at vi fisser og hår. Ej, skat, det ved vi da ikke, om den er. Det ved vi da ikke. Nej. Nej, Det er bare altså, skægt. ved du hvad? Altså her, der må man godt være økologisk. Og dagens citat er, husk at være dig selv. Det er jo det, vi har været i dag. Tak for i dag. Tak for i dag. Hej hej. Det var det.